gå meget dernede på. Jeg ved ikke, om jeg er helt enig i, at det er det bedste, men det er jo igennem meget skyder over ting, ved, ja, og det der ikke, at de vil have... Ja, det er også det der med, at man giver plads til kæmperne, så man ikke står i vejen. På den måde, det kan jeg godt se. Det er stadig det der, det er underligt at have den der meget med distance til dem. Points, technical, blue. Jeg gav ikke 2 point, jeg gav en 3 point. Trebringer, hvad er det, ikke? Der var den sidste, så... Men det du også lige skal være opmærksom på, ikke? Når de siger, at de der 2 additioner, så skal du altså trykke technical, fordi ellers så sætter den ind her som et rigtigt point. Så det er altså vigtigt, at tage technical og ikke bare body point. Det er teknikere på en bakke.